lækkert det er. Jeg er i huset og hænger hårdt med mine svedige hos. Tjekker den for frækslægende selector, du ved det. Jeres hjemmedrenge TDK har bedt mig breaket den service, de kalder PPV ned for jer. Så tøs og synd det. PPV betyder pay-per-view og rammer dig med den sprøde underholdning 24-7. Du kender den fra afterparties på hotellet, men nu kan du chille derhjemme med pumpet action straight out of Hollywood. Selectoren rocker huset uanset hvad du vil, så tøs og rør ved jeres remote. Og respekt til Selector, for den er smooth, og sådan er reglerne. Jeg er ude.